Velkommen til Pedes Corner, hvor jeg anmelder nogle af de allerhotteste produkter, som jeg har i biksen. Jeg har taget en Philips næsehårsøretrimmer med. Ser sådan her ud. Og den har et ultra skarpt og lukket klippesystem, der forhindrer, at hårene de trækkes ud. Og allerede her, der kan jeg lide produktet, ikke? Samtidig så er det designet til at nå selv de mest... Så er det designet til at nå de mest... Ja, så er det designet til at nå nogle af de allermest besværlige steder. Og det tror jeg lige, vi lader komme an på en prøve. Så upti med den ud. Og så tager vi lige fætter pelsklar ud her. Så tænder vi, og så ser vi, om vi lige kan få trimmet den her. Yes, og det jeg tænker på, det er jo, at så kan mor også forklare bikinitrimningen, når far har fået klippet næsen. Og den hiver ikke hårene ud. Så nu går vi til den store prøve. Bare for at tjekke, om der er smerte forbundet med produktet. Nixon Bixen, den trækker ikke hårene ud. Og for sådan et produkt, som gør sådan, at det ikke gør ondt, når man gør det steder, som kunne gøre ondt, så siger jeg 5 fingre ud af 5 mulige. Sweet product. Kom ned og lav en lækker deals med Pede, så finder vi ud af det.